Men tar han sa mannamikvinnar för han ian av fjallet, og tar han var sett stor nyer kom og læresvøyner hans herra til hans herra, og han tog til åra og lærte deg og malte. Lat okon jotta syndir okkara. Herre, fyrirgjev okkon at vi liva som ongen deie var til. Herre, fyrirgjev okkon. Vakna, tog at jeg har ikke funnet gjerningar tøynar fullførdar fri åsjån godsmunds. Så jeg stande vid dittnar og bensjo på. Om einhver høyre rødmøyna og leter opp dittnar, ta skal jeg fære inn til hans herra og eta nåttra sama vi honom og han vi mer. Han som sikrar, han skal såleis være uilaten kvitklæge, og jeg skal ikke strika navn hans herra ur livsins bok. Og jeg skal kjennast vid navn hans herra for færmunnen og for øynklon hans herra.
Epistelen ur Johannes der åpenbering, kapittel 6, ørndene 9 til og vi 12, og jeg var så løs og Jesu navnet. Ja,
Hetta høylaja evangeliet skriver Johannes evangelistur og ta Joas og Løyes og Jesu navne. Færger, jeg vil at tøy som du hever givet mer, øysene skulle være tja mer, her som er, til tess at tøy med skoa dødmøyna, som du hever givet mer, tog at du hever elska meg, er en høymorin ver grunda vår. Læt åkon saman, gjata okra kristen og trygg. Jeg tryggve og ein god, hin allvalda færger, som hever skapa himmel og gjør, alla skjønnligar og øskjønnligar luter, og ein Herre, Jesus Krist, Guds einborna son, som føttur færen om fire opphav tøyrenar, god av gode, ljøs av ljøse, sannor god av sonnon gode, føttur, ikkje skapa vår, av somu veru som fægeren, og i alt heva skapa, som fyre okko menneskje og frelse okkara, kommet nyer av himne, og våren holdt i halvgavum anda av Marium Møy, og gjørtest menneske, som øysene okkara vekna krossfestur under Pontius Pilatus, puntur og gjeravur. Tria dagen risen opp samsværande skriftonon, og færan til himmels, sitter vi færjesins høyre hånd, og skal komme atter og dørt, a døma livande og deg, og a rujtje hansara skal ønsken inte være. Og a høylajan anda, harran og lujtjevaran, som gonger ut fra færinom og sinenom, som saman vi fæger og sine, veru tilbien og dørmettor, og som hever tala vi profetonon, og øyna høylaja, allmenna og apostolska kyrkja. Gjorde øyn døp til firedjevingar sintana, og vanta opprøysen tørra deio, og løyve i kommande høyme. Amen.
Vi har et træ i vores have. Det er et lille krogetræ, som hælder lidt til den ene side. Man kan se, at det har modstået lidt af hvert gennem tiden. Der vokser mos på træet, og i træets bark er der indridset nogle navne af dem, der boede der før os. Vi kender dem godt, for det er familie, 2 voksne og 3 børn. Navnene er efterhånden blevet til ét med træet. De er vokset sammen og har fået samme cyklus og historie. Navnene og træet deles ligeligt om vejrets og årstidernes skiften. Foråret med solen og den lune vind, der langsomt får bladene til at sætte spirer og blive lysegrønne. Sommeren kommer med varmen, og alt begynder for alvor at strutte af liv og håb. Med efteråret følger kulden, der får træets blade til langsomt at gulne, tørre og til sidst slippe deres tag i grenene. Den anden dag så jeg pludselig ud af vinduet og opdagede, at træet stod fuldstændigt nøgent. Bladene var ikke at se nogen steder, og jeg havde slet ikke lagt mærke til, at bladene var begyndt at falde af. For hverdagene går hurtigt, og endnu hurtigere nu, hvor timerne med dagslys er blevet færre. Og snart kommer vinteren. Ja, vi har næsten allerede fået en lille forsmag på den, med den barske vind og sneen. Og med vinteren følger kulden og mørket. Træet vil snart stå som dødt. Årstidernes skiften minder på mange måder om den sorg, vi kan sidde med her i kirken i aften på Allehelgens dag. Sorgen over at have mistet en, man elskede, savnet af den, man holdt af, kan føles mørkt og koldt, men samtidig kan minderne om alt det gode, vi delte med hinanden, alligevel fylde os med varme, glæde og taknemmelighed. Glæde og taknemmelighed over alt det, vi fik lov at dele med hinanden. Alt det, vi fik lov at være for hinanden. Måske sidder I nu hver især og tænker på et menneske, et familiemedlem, en kollega, en nær ven, som ikke længere er hos jer. Mennesker med hver deres liv og deres historie, men et har de og vi til fælles, nemlig det uundgåelige livsvilkår, at vi ikke lever evigt, at vi engang skal dø. Vi ved det, men alligevel så rammer dødens virkelighed os gang på gang. I dag mindes vi vores døde, dem som ikke er hos os mere, men som stadigvæk er elsket og savnet. Vi mindes både dem, vi har mistet i løbet af året, men i aften mindes vi også dem, vi måske har mistet for lang tid siden, men som vi stadig bærer med os i vores hjerte og vores minder. Døden er menneskets livsvilkår, men der er mere at sige end det. For evangeliet fortæller os, at der findes en større og anden virkelighed, end den vi oplever og ser lige nu. Guds virkelighed. Evangeliet fortæller os, at for dem, der tror, findes der også et andet fælles livsvilkår, nemlig håbet. Håbet om og troen på, at vi skal se vores kære døde igen, at kærligheden sejrer over sorgen, at livet vil sejre over døden. Som mennesker, der lever vi altid i en spænding mellem det, der er nu, og det, der skal komme. Mellem livet, som vi kender det, og den fremtid, som vi er blevet lovet hos Gud. Et menneskeliv med alt, hvad det rummer. Det gode og det dårlige, de glade og lyse dage,
men også de svære og tunge dage, hvor livet føles svært, og sorgen for alvor river i hjertet. Vi har i aften hørt koret synge de ord, Jesus taler til sine disciple i Johannes evangeliet. De var mennesker, der som os også kendte til at sørge og til at miste. Særl erotei ui andanon forterko, tui at himmerutje er torra. Særl erotei ui sirja, tui at hei skulle få trøst. Saligheden findes ikke i det sorgløse liv. For Jesus kalder jo netop de mennesker for salige, der i verdens tankegang er det præcis modsatte. De fattige, de forfulgte, de magtesløse og de sørgende. At være salig, det er at vide sig favnet og grebet af Guds kærlighed og nåde, uanset hvad tilværelsen vil bringe os. Salighed er, at Gud altid ser os og følger os. Gennem de lyse øjeblikke, men også de mørke, som vi alle sammen erfarer i løbet af et liv. Gennem mørket og sorgen vil han bære os og bære vores lidelser sammen med os. I er salige, siger Jesus, lige nu, i dag, uanset hvad du står i og kæmper med. For at være salig, det er at være velsignet af Gud. Ikke alene i den fremtid, han selv kalder os til, men også lige nu, her på jorden. I barken på vores lille træ i haven står 5 navne. Navnene er med årene blevet til et med træet, også selvom familien ikke længere bor der. De blev engang omhyggeligt ridset ind af kærlige hænder til minde om det sted, de engang kaldte deres hjem. Vi, der er sammen her i kirken i aften, vi har også fået vores navne ridset ind. Et sted, vi altid kan kalde hjem. I dåben blev korset tegnet for vores ansigt og vores bryst, og fra der af har vi altid haft hjemme hos Gud. Færger, jeg vil, at højre som tu hever give mærk, øjstene skulle være tjørmærk, her som ære, til test at højre mere skoer dødt ryner. Vi blev i dåben podet ind i Gud, og vores liv er vokset sammen med ham, gennem Jesus Kristus, hans søns liv, død og opstandelse. I dåben fik vi del i Guds salighed, og i den, der skal vi leve vores liv her på jorden, i tro og tillid til, at han er med os alle dage, indtil den dag, da saligheden skal fylde alt, den dag, vi vender hjem til Gud. Vi har et træ i haven. Nu står det som dødt, men vi venter, at det vil sætte nye skud igen næste år. For vi tror på, at efter vinter kommer forår, at Gud vil gøre det brudte helt igen. Døden er et vilkår, vi må leve med som mennesker, og når vi elsker, må vi en dag sørge. Men i dåben, der fik vi også skænket håbet som livsvilkår. Håbet om, at der, hvor vi mennesker må slippe, der tager Gud over. At når vores hænder ikke længere kan nå dem, vi elsker, der rækker Gud sin hånd frem og byder dem ind i sin himmel, der hvor der er evigt liv og salighed. Og lad os være stille sammen et øjeblik og mindes dem, som vi har mistet i løbet af året.
Gud, vi lægger vores kære i din hånd. Amen. Så skal jeg fortælle, at vi i aften har kontinuerlig altergang. Det vil sige, at Thomas og jeg, vi kommer til at stå her med brødet og med vinen. Så går man op af midtergangen og får først brød af mig, som man derefter selv dypper i vinen i kalken. Og så går man den her vej rundt tilbage på sin plads. Efter messen i aften, så byder menighedsrådet på en drikkermånd i kælderen. Der er mulighed for at give et bidrag ved udgangen i forbindelse med koncerten. Efter bedeslagene, der går processionen ud igen med præsterne og koret, og menigheden følger efter.
Lät okkon bia. Lät Noa ljus tøyt lysa iver okkon og lyd og miskon til den lujande høym. Gryp inn og stekka øtlom harskapet og iver gintje. Lät okkon bia fyrir kyrkjene. Lät Noa ljus tøyt lysa iver okkon og lyd og miskon til tøyna strøyande kyrkjo. Gryp inn og stekka atlare for fylking. Lät okkon bia om at Guds rydtje skjøtt må gjerast fullkomme. Lät Noa ljus tøyt lysa iver okkon og sutt unnøye til tøyna øfullkomne kyrkjo. Gryp inn og stekka øtlom sundur linte og øvlytne. Opprøsne Herre og Frelsherre, til som sjálvur erst okkara mittlun vi öllun rykjedømme kærleika tunns. Gjev okkon at teka vi lika med tunnun og blåe
til amenningar tøynar og til stafestingar i trunne av fyrirgjevingssyndana. Rans okkom fra synd, og styrk ta gaua som okkom i barme, at du mås byggva vid trunne i gjørstomvaron. Gjer okkom fast i vånene om hitt evige løyve. Gjev okkom a veksa i kærlaganon, fri vi ödlun hinn tryggvande tøynon med a vera ått ut her, ans og to ått vi færnon. Fæi var, to som av himnon, høylat vere navn tøyt, komme rydtje tøyt, vere vilje tøyn som i himne så a gjør. Gjev okkon i det okkara daglige brei, og fyrirgjev okkon sinter okkara, så som vid øysne fyrirgjeva tøymon umøti okkon synda. Og løy okkon ikkje i frøstingar, men frels okkon fra til illa, tøy at tutt rydtje, valde og høyre, atlar æver. Amen. Lat okkon røysast. Vår Herre Jesus Kristus, at torre nått som hans vidjen vær, tåk han breie, takka i og breita, gav læresvøynon sunnen til å seie, tætje hetta og ete det, hetta er lika mot som for tikkon vir i give, gjer i hetta til munar ameningar. Som løyes, tåk han òsne kærlikken at han har kvöldmåltøyna, takka i, gav tøymon og seie, dretje atler her av, hesten kærlikur hinn utje sottmalen i blaue munnen, som fyrir tikkun vir uthelt til fyrirgjevingssyndana. Gjer i hetta så ofta som tid til å drekka til munar ameningar.
Fær i frie, og tjen i herranon vi glede.